drejer vi lidt igen. Drejer vi lidt, så bakker vi lidt, og så tøller vi lidt på vejen. Bakker vi lige, så bliver det til... Men hvad bliver den her til, mor? Det skal være burgerboller. Du har lige lidt dej til at sidde ved munden. Der er mums. Kan du ælte med begge hænder? Mor, jeg tror, jeg skal gøre det med én hånd. Jeg tror, du skal gøre det med 2 hænder. Jeg tror, jeg skal gøre det med én hånd. Men jeg klister lidt der på mine fingre, ikke? Altså... Du skal ikke spise nu, Camille. Du skal ælte. Er du færdig med at ælte? Skal du ælte lidt mere? Var det træk, sådan siger noget? Men er jeg færdig med alt?